Det her det handler om nogle affødte muligheder fra, med udgangspunkt i det teater, vi lige har fået bygget. Når jeg siger scenen er sat, så er det jo fordi, at her i januar måned, der åbnede vi det her nye teater, som er hele Vendsyssels nye teater. Det første bygget i provinsen i 100 år, siges der. Og det er jo fantastisk. Det her teater, det skal være, udover at være teater, så skal det være samlingssted, det skal være byens dagligstue, det skal være hele Vendsyssels sådan omdrejning for kultur osv. Og det har allerede vist sin værdi. Altså det er ikke kun teaterpublikum, der kommer her. Man kan komme sådan en tirsdag formiddag, så står pensionister omkring flyl og synger. Gymnasieelever sidder på eftermiddagen derinde, og der er sådan nischer i foreningen og forbereder sig, venter på, at de kan gå over på den anden side over og tage tog hjem. Og skoledrenge kører på løbehjul, skateboard foran og filmer med deres mobiltelefoner. Så der er masser af aktivitet her. Huset har så også ligesom ændret bevægelsesmønstrene i byen, fordi man nu kan komme, der lå en rutebilstation her før, som var meget oplandsorienteret, og der var ikke rigtig noget at komme efter der, men nu har man så det her hus, som man kan tage ophold i, og man kan se, hvad der sker, og det gør så også, at folk gerne går den vej nu, når de skal fra stationen og den nye busterminal op i byen. Vi har så fået nogle muligheder nu, og det har også noget at gøre med de her klimatilpasninger, for vores lokale vandselskab skal til at lave klimatilpasning i hele Hjørring Midtby. Og vandselskab og kommune er så gået sammen i fællesskab om at sige, at her kan vi udvikle nogle byrum, og vi kan løfte midtbyen, og vi kan så lade vores teater være sådan ligesom, navlen i det her projekt. Det er en stor investering. Nogle andre investeringer, der er gjort, det er, at kommunen har købt et par huse, et stort ejendom her omkring teaterpladsen, som også giver nogle nye muligheder. Så alt det tænkt sammen nu, det giver virkelig nogle potentialer for at løfte, ikke bare teaterpladsen, men hele midtbyen sådan, til et særligt sted. Vi får så ud. Altså, vi snakker om, at det er det nye teater. Det her er handelsbyen Hjørring. Det her op er den gamle bydel med middelalderkirker og små fine huse og sådan noget. Gågaden har vi her. Det er et stort indkøbscenter. Og så har vi en bane, som sådan nogle, vi gør, deler byen. Vi har meget store boligområder syd for banen her, og når man bor her og skal ind til midtbyen, så trækker man typisk ud til de her trafikerede veje, og så kører man eller cykler eller et eller andet, som ikke er særligt trygt, heroppe. Eller man kan, som det er nu, tage en sti, hvor man så ender over i det her område, og så skal ind og op. Så en drøm er også på et tidspunkt at få hele den der masse af mennesker få lettet deres adgang til bymidten her. Se på et skråfoto. Bymidten, teateret hernede, og det her klimatilpasningsprojekt, det tager udgangspunkt i den fjerneste plads heroppe ved en af middelalderkirkerne, på en plads her, der hedder Sankt Olaj. Den skal omdannes ned igennem Strømgade, så man går gade ned til Springvandspladsen, som er pladsen for et rødhuset, ned lidt gennem Jernbanegade, og så ind over et torv her, som hedder Mammutpladsen. Og det er det, vi vender tilbage til om lidt. Ned forbi teateret her. Og så, altså det vi snakker om, det er det vand, overskudsvand, overfladevand, som skal på en eller anden måde ved en 20 års, 1000 års, 100 års hændelse, eller hvad det nu er, afledes ned gennem byen, og så ned i det der store parkanlæg, vi så på det forrige billede. Hernede ligger, man kan lige se lidt af en gammel politistation. Den har kommunen købt og forventer at nedrive den. Det har nogle fordele, blandt andet at man kan lave det sidste forsinkelsesbassin hernede. En anden ejendom, man har købt, det er den hvide, man kan skimle der. Det har også en fordel, som jeg kommer tilbage til om lidt, nemlig at man kan flytte indkørslen til
den her parkeringsplads, som Mammutpladsen er, flytte den derop og gå ind, og så få fredeliggjort det her område. Så oppefra så ser det sådan her ud. Vi starter op ved kirken her med den store parkeringsplads ned gennem Strømmegade, som er gågade ned til Springerspladsen foran Rådhuset, og så videre ned gennem Mammutplads, og så ned til det sidste forsinkelsesbassin her. Det er det her vandafledningsprojekt, som vi så har bygget en helt bydelsstrategi op omkring. Den har vi også taget med i dag. Hvor vandselskab og kommune i fællesskab har udnyttet det her projekt til at simpelthen løfte byrummene, løfte kvaliteten, se på, hvordan adgangsforholdene til dem, hvordan synliggør man torve og pladser, som ligger bag ved gågaderne osv. Så der er en hel masse ting, der er i spil der. Og i det der vandprojektet, der hedder økonomien 36,7 millioner. Og derudover, så er det, som jeg nævnte, politigården, som er opkøbt og nedrevet. Opkøbet ejendommen hernede på Mammutpladsen. Og så står vi for at skulle, uden for det her projekt, starte en separat blokering på noget, der hedder Bring Sejlingsgade, som er den, der går på den ene side af teateret her op til gågaden. Så alt i alt en investering på 55 millioner over de næste par år i det der byrum. Og hvor er de 25 millioner af vandselskabet? I det her beløb heroppe, ja. Det er, der er en 2/3 af vandselskabets investering, og en 1/3 af kommunens. Og kommunens del af det så fordeler sig på den her måde. Det er måske uinteressant, men altså, hvis vi deler den op i tre klumper, så er den øverste del deroppe ind til Springvandspladsen. Der er kommunens investering 3,8. Omkring Springvandspladsen, der er den 2,6. Og så er der så den, som resten kommer til at handle om, Mammutpladsen hernede, hvor, som skal forbinde med teateret med gågader og Springvandspladsen osv., den er så på 6,9 millioner. Som finansieres på den her måde. Der er allerede afsat i budgetterne 1,5 millioner. EMV-fonden, som er vores lokale energiselskabsfond, giver os 2 millioner. Vi har en forventet indtægt på et salg af grund inden for området på 1 million. Og så skal vi ud og finde 8,7 millioner til resten for at få den der tredjedel af hele projektet der. Der er lavet skitser på hele på hele byrum, der ligger inden for det her vandprojektsområde. Det her er så forslaget på Mammutpladsen. Her ligger teateret igen. Vandet kommer ind op fra gågaden, som man så ikke kan se. Man kan lige se lidt af den her. Og løber ned over her. Det er det stykke der, som vi til i dag, eller ikke bare i dag, men som vi så har kaldt for den grønne kulturakse, fordi det er meningen, at vi skal have fat i folk heroppe i gågaderne og oppe i bymidten, og så skal vi have dem ned igennem det, som i dag er parkeringsplads, ned til teater og sådan noget. Og her kan man også se, nu skal jeg lige være med her, når man kommer kørende, vi har vores en vej, der parallelvej her. Når man kommer kørende her, og politistationen er væk, så kan man herfra meget bedre se op igennem gaden her, op til byen, og ikke mindst se op til den her bygning, som er en amtmandsbolig, som har kampmanden tegnet for som cirka 100 år siden nu, og som er opkøbt af Realdania for ikke ret mange år siden, og fuldstændig istandsat. Både selve bygningen og haveanlægget foran. Så det er jo noget af en perle at have en by. Ikke særlig synlig nu, men det bliver den, når den her politigård kommer væk. Og som jeg sagde før, så har vi så også købt en ejendom, der ligger herinde. Der går en vej derinde nu, men det er så nærmest bare en adgangsvej til selve huset. Men den er jo oplagt at bruge som fordelingsvej til pladsen der, sådan at vi får trafikken væk fra teaterpladsen hernede, så man har meget mere
fri mulighed for at indrette den. Bassinet hernede, det er i de her arkitekters forslag blevet til en surprise skateboard. Og så har vi sådan en drøm om, når det her vand nu alligevel skal over på den anden side og forsvinde ud af igennem ådalen hernede og søerne på den side, at så kommer der nok en rig onkel fra USA og hjælper os med at finansiere sådan en flok tunnel her, hvor man både kan aflede regnvand, og man kan få alle de her borgere i boligområderne syd for byen trukket op i midtbyen, og sådan en tunnel kan jo sagtens være lys og luftig og indeholde trapper op til perroner og busterminal og være sådan den store sammenbindende kanal der i byen. Men Marmorpladsen, den ser sådan ud i dag. Det er jo et resultat af, at man på et tidspunkt i 60'erne har brugt de her baghuse nede og for at gøre plads til parkering, så man kunne komme om i Handelsgaden, som ligger lige på den anden side, altså Kogaden, Østergade. Det er det, man kan kalde plads til potentiale, eller der er potentiale i hvert fald. Zoomer vi lidt ind på den, det kan være lidt svært at se her, men Kogaden ligger her. Man kommer igennem ned til Bommerpladsen af enten af gade, nogle stier eller jernbanegade og ind. Og så er der så hele forløbet ned, det der hus, det forsvinder også, ned mod teateret. Det er vores vision, det er vores håb og idé, at den her plads, den kan aktiveres i tæt samarbejde med teaterets magikere, kan man sige. Altså teater er magi, og der er folk der, som er scenografer, der er folk, der er lyskunstnere, lyddesignere, der er performer osv. Og kunne man i fællesskab med dem, og for eksempel byens unge, udvikle nogle ting, som kunne aktivere, installeres på pladsen her, så den blev fuld af oplevelser. Appellerende til bredt, altså både unge og gamle og mænd og kvinder. Så havde man jo ligesom en akse her, som var lokkende i sig selv og kunne binde teateret op på midtbyen her. Som det er, vi lige prøver at se. Det er jo de her bagsider, vi snakkede om. Herom ligger der karrierer i henholdsvis det, der hedder Jernbanegade og Brinks Ejlingsgade. Men man kunne jo forestille sig, at i stedet for at have de her mure, som der står i dag, hvor man kigger lige ind på karrierens huse bagfra, altså Jernbanegades karrierer bagfra, så kunne man så aktivere det enten med nogle små boliger, med nischer, med klatrevægge, med noget midlertidigt med udeservering. Altså have en dynamik i pladsen. Der er ingen, der siger, at det skal være sådan en æstetisk, smuk eller andet. Men det må godt have noget dynamik i sig. Det kan godt blive sådan spil. Det er vores drøm, og det er også vores drøm, at dem, vi gerne vil lege med, de unge mennesker, jeg siger, piger, vi har en udfordring med piger, nu så vi skateboarden før, ikke? Og de arkitekter, vi har snakket med om at komme med de her forslag, det har også meget handlet om, at så kan man bruge regnvandsrenderne, dem kan man bruge også til skate og løbehjul, og man kunne også lave noget parkour og noget. Men sidst vi så efter, så var der nogenlunde lige mange piger og drenge i Jørgen Kommune. Og jeg synes på en eller anden måde, så ligger der måske også et potentiale der, ved at sætte pigerne i gang med noget. Så hvis vi laver sætter en proces i gang, sætter noget udviklingsarbejde i gang med de unge, som handler om ikke at få lavet en street basket, eller få lavet en skateboard eller et eller andet, men få lavet noget forløb, og få lavet nogle events, og få lavet noget, som er mere inkluderende, mere socialt, og få sammen med de her teaterfolk, sammen med magikerne dernede fra,
så kunne det være, at vi endte med noget, som var helt anderledes, end det, vi ellers ville have set på de her byrum. Så det er sådan vores... Det er den, vi er helt tændt af på tiden. Det vil vi gerne. Og så lige for at slutte af med, altså det er jo, jeg vil sige, det er også ret fysiske stationære installationer, det her, men for at sige noget om, at man kan jo godt arbejde med lys, og man kan godt arbejde med lyd, og man kan godt arbejde med vægge, som kan noget andet end at bare være væg og klatre væg, men så være aktiv på en performende måde. Og man kan for eksempel også dirigere en vandsymfoni, altså hvor ens bevægelser bliver omsat til lyd, lys og vandhøjder. Og man kan... Det er det her lys, der bevæger sig igen. Altså det er så det repetitive her, der gør, at det bliver for eksempel rigtig flot, ikke? Når vipperne bevæger sig og lyser samtidig. Hvor er det? Hva? Hvor er det henne, det er Canada. Jeg tror, det er Montreal, det her. Okay. Ja. Ja. Det er sjovt. Så er ja. De er specielt. Ja. Så vi har vierne, kan jeg se. Og de vil gerne. Og de har endda selv fundet teateret. Så nu venter vi bare på det næste move. Så det var en hurtig gennemgang. Jeg havde fået at vide, at jeg kom på teateret.